sender vi radiovis fælles med P4, og 18.03 kommer farvandsefterretningerne fra Forsvarets Operationscenter. Indtil 1. oktober næste år hedder NATO's generalsekretær fortsat Jens Stoltenberg. Samtlige 31 medlemslande bad ham i dag om at blive, og selvom den 64-årige norske politiker ellers ønskede at stoppe, har han sagt ja til at tage en tørn mere. Og det er helt naturligt, at landene beder ham om at blive, siger Mikkel Vedby Rasmussen, der er professor i statskundskab på Københavns Universitet og ekspert i forsvars- og sikkerhedspolitik. Der er krig i Europa. Den største krise NATO måske nogensinde har været i. Og der har Stoltenberg vist sig at være en sikker hånd, der kunne få spanier og tyskere til at tale sammen og få amerikanere og polakker til at få